Godt, så vil jeg gerne sige godmorgen og velkommen til alle sammen og rigtig godt nytår. Traditionen tro markerer vi i dag begyndelsen på et nyt år på AAU. Også i år er Esbjerg og København med på video, og dermed er vi samlet om denne start på året. Her ved indgangen til et nyt år er det også tiden at se tilbage på 2018, hvorfra jeg vil fremhæve tre meget glædelige ting. For det første kan vi glæde os over, at vi fik en institutionsakkreditering. Det var en milepæl af de helt store. Samtidig blev vi rost meget af akkrediteringsinstitutionen for indsatsen. Det kan vi være rigtig glade for. Vi kan også glæde os over, at vi i 2018 for første gang trådte ind i Times Higher Educations anerkendte top 200-liste over verdens bedste universiteter som nummer 194. For nogen lyder det måske ikke som noget stort, men faktisk vil jeg sige, at vi har brudt lydmuren. Nu er Aalborg Universitet registreret på listen blandt de 200 mest anerkendte universiteter i verden, ud af omkring 20.000 højere uddannelsesinstitutioner. Også den tredje begivenhed har de fleste af jer nok hørt om, nemlig at vi af US News & World Report er kåret som det bedste universitet i Europa inden for ingeniørvidenskab, og som det fjerde bedste i verden. Fra en plads som nummer 18 i verden i 2016 til nummer 8 i 2017, og nu altså nummer 4. Disse overordnede anerkendelser er udtryk for, at vores forskning bruges ude i verden, og at vores uddannelser har høj kvalitet. Det har stor betydning for den måde, som omverdenen ser på AAU på. Det har stor betydning for, at nye studerende vælger at læse på AAU. Og det har stor betydning for Aalborg Universitet som arbejdsplads, hvor nye kolleger får øjnene op for os. Resultaterne opnås, fordi vilkårene for vores studerende og medarbejdere er gode. Var de ikke gode, ville studerende og forskere gå andre steder hen. Anerkendelserne har derfor stor betydning. Når nu vi er samlet, er det også anledningen til at sætte ord på, at en helt afgørende faktor for disse gode resultater er vores administration og service. Vi udfører en masse vigtige opgaver. Det er os, der arbejder med optaget af flere tusinde studerende hvert år. Der sørger for lønudbetaling. Der søger efter og ansætter nye medarbejdere. Vi holder styr på økonomien. Vi sørger for, at PC'er og systemer virker. At bygningerne er godt vedligeholdt. At der er skrivebordstole til alle. At vi har adgang til bøger og artikler. Og alle de øvrige opgaver, som vi løser dag efter dag. Og så på en stor virksomhed, som AAU er, ikke kan undværes. Jeg har for nylig hørt denne anekdote om USA's præsident Nixon. I 1969, forud for den første månelanding, besøgte Nixon astronautbasen. Han og hans følge kom ind i en hangar, hvor en mand gik og fejrede. Nixon bemærkede, at manden fejrede gulvet i hangaren med stor sirlighed. På et tidspunkt kunne Nixon ikke længere dy sig og gik hen til manden og spurgte, hvad han lavede i teamet. Manden stoppede med at fejre, kiggede Nixon lige i øjnene, rettede ryggen og svarede højt og tydeligt, jeg er med til at sende vores folk til månen. Det er muligvis kun en anekdote, men pointen er klar, og den passer til det, jeg vil sige, nemlig at hver en af os er med til at sende vores studerende og forskere ud i rummet. Eller i hvert fald ud i verden. Uanset vores funktion, vi er alle med til at skabe forudsætningerne for god forskning, gode uddannelser og gode kandidater, som kan gå ud i det danske samfund og verdenssamfundet og yde et bidrag til at udvikle verden. Vi er alle med til at skabe viden for verden. Jeg vil gerne takke jer alle for den indsats, som I har ydet i 2018. Det er et stort ansvar, vi har, både som universitet og som individuelle medarbejdere på universitetet. Det er helt afgørende, at vi har en god og stærk administrativ organisation. Og en forudsætning for det er, at vi samarbejder godt og har en forståelse for hinandens vilkår. Det har stor betydning, at vi er bevidste om, at administration og service er vigtige ydelser for universitetets kerneopgave. Det gælder fælles service, såvel som alle administrative enheder. Denne bevidsthed er også omdrejningspunktet for den reorganisering, vi har arbejdet en del med i 2018.
Det er vigtigt for mig at understrege, fordi jeg jo ved, at reorganiseringen har påvirket de fleste på den ene eller anden måde. Det er også vigtigt for mig at understrege, at reorganiseringen er en bevægelse frem mod en endnu bedre fungerende samlet administration på hele AAU. Vi skal sørge for, at sammenhængskraften bliver stærk. Ligesåvel som vi er ét universitet, uanset hvor i landet vi arbejder, så er vi også én administration, uanset om vi arbejder i fælles service, på et fakultet eller på et institut. I bestræbelserne på at opbygge en bedre fungerende administration, blev det tydeligt for os, at tre administrative niveauer var et for meget. Det var uklart, hvem der egentlig havde ansvaret for hvad. Der var meget dobbeltarbejde. Forespørgsler gik ud i en vældig strøm fra fællesniveau og fakultetsniveau til institutterne, frem for fokus på gode processer og god gensidig service. Det var ingen skyld, det var blot sådan, det var. Situationsanalysen fra 2015 viste os en række svagheder og udfordringer. Dem har vi arbejdet på at forbedre, men med de tre administrative niveauer var det vanskeligt at ændre afgørende på svaghederne og udfordringerne. Jeg er overbevist om, at vi tager meget unødvendig kompleksitet ud af organisationen ved at reducere de daglige administrative opgaver til to niveauer, nemlig i fælles service og på institutniveau. Vi er nu 31 administrative niveauer, enheder på AU. Ikke 31 niveauer, 31 administrative enheder på AU. 10 på fællesområdet, 5 strategiske dekansekretariater og 16 institutsekretariater. Vi har haft tre formål med reorganiseringen. Vi vil gerne skabe en administration med større sammenhængskraft. Vi vil frigøre dekaners, prodekaners og institutleders tid til strategisk ledelse og fokus på kerneydelserne frem for på administration. Vi vil ændre uddannelsesledelsen ved blandt andet at nedlægge skolerne og etablere en enstrenget ledelse af uddannelserne på institutterne. Jeg ved, at reorganiseringen i 2018 til tider har været udfordrende, men jeg har også hørt mange sætte ord på, at de både kan se mening med den og glæder sig over det gode, der kommer ud af det. Jeg ved, at det har krævet kræfter, og at der er ydet en meget stor indsats af alle involverede. Det vil jeg gerne takke for, både på egne vegne og på rektoratets og direktionens vegne. Når dekaner og institutledere skal kunne frigøre sig fra administration og fokusere på kerneydelser og strategisk udvikling, stiller det krav til administrationen. Lederne skal betrygges i, at det bare kører. Selvom vi nu kun har to administrative niveauer, er der stadig stor risiko for en dem og os kultur. Vi har en stor organisation, en spredt organisation med flere campusområder. I sådanne organisationer er risikoen for os og dem stor. Derfor er det en afgørende opgave, at alle bidrager til det gode samarbejde i det daglige. Vi skal i fælles service forsøge at forstå institutternes behov og vilkår, og vi skal på institutterne forsøge at forstå fælles service behov og vilkår. Det er vanskeligt, og derfor en opgave, vi ikke skal undervurdere. Så meget desto mere er det vigtigt, at det er på lystavlen hos alle. Vi lever ofte med paradokser. På lederdagen den 12. november sidste år, hvor direktion, fælles servicechef og institutledere var samlet, hørte vi et oplæg om paradokser i ledelse. Hvordan kan vi dog slippe afsted med at sige ting, som peger i forskellige retninger og ikke umiddelbart kan fungere sammen? Det er for eksempel et paradoks, at jeg siger til jer, at vi skal gøre det bedre, og at vi samtidig får færre penge at gøre det for. Men det er vigtigt at forstå, at det er en stor opgave, vi nødvendigvis må stå sammen om. Særligt fordi vi nu for alvor kan mærke de økonomiske konsekvenser af forskellige politiske tiltag. Vores økonomi har heldigvis været god og er det endnu. Der har været plads til investeringer i strategien. Men dimensionering, ny bevillingsmodel, det fortsatte omprioriteringsbidrag gør, at økonomien nu engang kommer under pres. Det er et pres, vi vil mærke i årene frem. Derfor begynder vi i fælles service, fælles servicecheferne og jeg, allerede nu at se på,
hvordan vi kan få budgetterne på området til at hænge sammen fremover. Det bliver i 2020 og 2021 en opgave, som er ud over det normale. Det kan jeg godt allerede nu sige. Det kan virke urimeligt, at vi alligevel øger kravene konstant, men det er nu engang vilkår, vi er underlagt. Der er ingen vej udenom fortsat at forbedre. Men vi kan ikke bare fortsætte med at løbe endnu stærkere. Derfor må vi alle være fælles om at sørge for, at vi forenkler alt det, som kan forenkles. At vi arbejder målrettet med det, som er med til at støtte AAU's forskning, AAU's uddannelser og AAU's videnssamarbejde. De tre ting sammen med, at vi overholder regler og retningslinjer, det er det, vi skal bruge vores tid på. Så lad os hjælpe sad med at stille spørgsmålstegn ved, om det, vi dagligt arbejder med, er det, der bedst bidrager til forskning, uddannelse og videnssamarbejde. Nogle gange er tiden løbet fra en bestemt måde at løse opgaver på. Nogle gange er der gået rutine i løsning af opgaver, der måske slet ikke er så vigtige længere. Mange af os holder mange og lange møder. Vi bør se på, om de alle sammen er nødvendige. Nu er det naturligvis ikke den enkeltes ansvar alene at afgøre og beslutte, om en opgave skal skrottes eller en rutine ændres. Men det er den enkeltes ansvar at stille spørgsmålstegn ved, om arbejdstiden går med de rigtige ting, og bringe det op for ledere og kolleger, hvis det ikke synes at være sådan. Penge og ressourcer er altid en begrænsende faktor, og det skal ikke ødelægge vores stærke fremdrift. Vi har kunnet skabe denne fremdrift også i det seneste år, hvor bevillingerne bestemt heller ikke er øget. Så vi kan godt, selvom vi er presset. Man fristes nogle gange til at sige, måske netop fordi vi er lidt presset. Men der er naturligvis også en grænse for det. Jeg kan forsikre jer om, at vi i ledelsen gør alt, hvad der er muligt for at se på, hvordan bevillinger, eksterne forskningsindtægter og omsætningen generelt kan øges for at skabe resultater og bedre økonomisk råderum. Til slut vil jeg gerne endnu en gang takke jer alle for samarbejdet i 2018, og jeg glæder mig til 2019, hvor vi sammen arbejder videre med at styrke AAU. Det var mine ord her ved indgangen til 2019, og så vil jeg lige komme med et par praktiske bemærkninger. Først er der mulighed for spørgsmål, skal jeg sige, det vender jeg tilbage til. Inden i går, må jeg også meget gerne tage en flot AAU-kalender, som AAU Kommunikation har udarbejdet. Den står herover, og København og Esbjerg vil også blive forsynet med tilsvarende kalendere. Så har vi gjort det sådan i år, at hvis der skulle være spørgsmål til mig, til det, jeg har sagt, eller andre ting, så er det muligt at stille spørgsmål her i salen, og spørgsmål fra Esbjerg og København, de kan sendes via sms, som det også står i indkaldelsen, men jeg gentager lige telefonnummeret her. Det er 20 86 51 61, altså spørgsmål fra Esbjerg og København på telefon. SMS til 20 86 51 61. Og jeg tror, at hvis der skulle være spørgsmål, så har vi en håndbold, der kan blive kastet rundt. Er det ikke sådan? Nej, en mikrofon. Ja. Godt. Så alle spørgsmål er velkomne. Og rent teknisk kan jeg sige, at det telefonnummer, det er til en medarbejder, der er desværre syg, så hun ligger eller sidder derhjemme og sender sms'en videre til Pia her i salen, så det kan selvfølgelig godt tage lidt tid. Men i mellemtiden kan jeg sige, fordi jeg sagde jo, at økonomien bliver udfordrende i 2020 og 2021, og det kan vi lige så godt komme ind på med det samme, for det gør den. Vi står faktisk i en situation, I ved jo hvordan budgetmodellen fungerer, nemlig at Fælles Service kender sin indtægt for 2020, den kender vi, når vi kender resultatet for 2018. Og det gør vi ikke helt endnu, det ved vi, det kender vi midt i januar. Men allerede nu kan vi se på de estimater, vi har, at i 2020, der skal vi spare 26 millioner i forhold til budgettet 2019,
og i 2021 skal vi yderligere spare 11 millioner kroner i forhold til vores budget i 2019. Det er det, vi forventer, så det er det, vi sådan går ud fra i øjeblikket, men vi venter selvfølgelig på de endelige tal. Så det er et store beløb, som vi skal ind og spare på, så vi skal virkelig gå ind og se på vores udgifter og vores driftsudgifter og så videre, sådan så vi kan spare på de områder frem for på lønninger. Men vi arbejder på det, og det er godt. Det gode er, at vi kender det på et relativt tidligt tidspunkt, så vi ikke kommer ud i sidste øjeblik. Alle vil selvfølgelig blive involveret i processen, alle dem, som normalt involveres i de her processer, når vi skal spare, men nu skal vi lige have det fulde billede først. Godt. Ellers nogle spørgsmål? Nogle, der tør bryde isen? Og der er ikke kommet noget via sms, via en lang sms-link. Godt. Så vil jeg gerne ønske jer alle sammen endnu en gang et rigtig godt nytår. Husk at tage en kalender med. Vi sender til København og Esbjerg. Godt nytår.